Oh, du lille snøffel, kan du huske, da jeg blev banket af en bøffel? Du banket gula på, og din hjerne gik i stå. Oh, du lille snøffel, kan du huske, da du blev banket af en bøffel? Du blev helt gula blå, og din hjerne gik i stå. Du lille snøffel, vi vil samle dig. Oh yeah. Yeah. Yeah, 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 yeah. Her kommer jeg. Yeah, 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 yes. Asbjørn, glæder du dig ikke bare vildt meget til vores fødselsdag? Jo, men det er sikkert en surprise fødselsdag hjemme. Ja, jeg får bare et viskestykke. Nej, det gør jeg. Nej. Nå, jeg bliver nej. Nej, nej, nej. Ja. Nej. Nå, ja, skal vi lige gå ind? Okay. Hej, min oppe. Jo, lille drenge. Hej. Jeg har fået en lidt mindre gave, men det er små gaver, der kan altid være bedst penge i. Nej. Hvad fanden er det? Jeg må bare åbne den. Ja, hvad er det? En pande! Det var lige det, jeg ønskede mig. Det er sgu da en pige ting. Jeg tror fandme, jeg har fået en jeg har fået en elefant i min gave. Ja. Nu kommer elefanten op på dæven. Det er sgu da ikke være en elefant. Det er sgu da bare en mus. En mus! Jeg er en mus! Jeg er bare en mus! Jeg er en mus! Jeg er en mus, mor! Så kan du lære det. Nej, mor, hvorfor fik jeg musen? Det er fordi, at du var en dum dreng. Ja! Du var ikke særlig klog nok til at få sådan en god gave som Asbjørn. Han er meget, meget bedre end dig. Ja, du er så dårlig i skolen, det synes jeg. Det er bare så dårlig i skolen. Ja, men I vil være nogle lorteforældre, du går op i værste tid. Jeg ved godt, det ikke er særlig mandigt, men det er mere godt. Fordi jeg vil ikke være mand endnu. Jeg er stadigvæk et barn, og nu går jeg på det pludselig med noget store tager. Jeg stikker dem op i hovedet og lukker til dem. Jeg synes, de lukker godt. Og nu vil jeg ikke blande i min seng. Og nu gør jeg løft! Jeg går op og taler med ham. Det er da godt, men der er natten med dem. Det er fandme nogle lorteunger, hun har presset ud igennem hendes røv. Hvad? Nej! Undskyld, Lasbjørn! Oh.
I need lunches. Men jeg er blevet bidt i noget sådan en masse gange, Asbjørn, så det gør jeg ikke så bare rart. Jeg har fået en slange, og du har bare ikke... Det er fandme snu, han har fået en ægte gang. Det er vi også sådan. Jeg vil lige op og tale med ham. Det er fandme snu, han har fået sådan en ægte god gave, jeg har ikke... Hej. Jeg har en ekstra gave til, så du ikke bliver ked af det. Hvilken gave har man fået? Er der en is? Is? Hvorfor kan du ikke ønske mig det? Det er en god is. Se, jeg får en ekstra gave. Yeah, det er også det, så vi bare heldig begge to. Ja. Ding. Hvem må det være? Det ved jeg ikke. Hallo, kom nu ind. Der er ikke nogen. Jo, det er der. Dag. Hvad fanden er du? Det er dejlig klovn. Jeg hader klovn. Hej. Du. Skal vi gå ind i stuen og vise jer et nummer? Jeg tror også, at min mor er besvimet. Jeg følger ham op til hans værelse, så han kan sove lidt. Sov godt. Jeg er bare rolig. Der er ikke nogen der noget. Okay. Godnat. Glemmer du, så ring til Carsten Silleri. Ja, det var altså den der lyder sådan her. Glemmer du, så husker jeg det ord for ord. Det var fandme dårlig. Dans! Hvad siger det med en dans? Yeah! Dans! Woo! Kæft. Ja, det er bare så rimelig kedeligt. Skrid din fede spætter! 2 timer senere! Nå, jeg tror meget mor, hvis man siger, at jeg kommer videre. Ja. Jeg tror bare vi... Nu er det jo snart jul, vi går bare udenfor. Den klog man til. Jeg er bare så vildt bange for klogen. De er så uhyggelige. Bestrafe mich. Stroh wird Gold und Gold wird Stein. Deine Größe macht mich klein. Du darfst mein Bestrafer sein, ja. Der Herrgott nimmt. Bestrafe mich, du meinst ja, und ich denk nein. Schließ mich ein in dein Gebet, bevor der Wind noch kälter weht. Deine Größe.